det er tit sådan, når man kommer ind i et klasselokale, at så sætter folk sig bagerst. Det har du sikkert også set nogle gange. Og det kan også godt være, at man ikke tør sige noget eller stille spørgsmål. Det kan være teksten, til I skulle læse til i dag, den var lidt svær, og så tænker du, ej, men så skal jeg ikke dumme mig ved at stille spørgsmål. Men sådan noget, det kan faktisk godt føre til en passiv måde at studere på. Man kan anlægge en mere aktiv stil som studerende ved, at man i undervisningen, man sætter sig forrest, og man deltager, man stiller spørgsmål. Og man behøver ikke at være bange for at stille spørgsmål. Det er jo ikke de dumme studerende, der stiller spørgsmål, det er de kloge studerende, der stiller spørgsmål. Det er bare med at diskutere og afprøve sin viden, når du er i klassen sammen med de andre. I læsning, der kan du også være aktiv ved, at du stopper op indimellem, du markerer i din tekst, at du overhører dig selv, spørger dig selv, hvad var det, jeg har læst, og at man måske trækker nogle paralleller, eller ser på, hvad har jeg læst før, som passer til det her, eller modsætninger til det. Så får du meget større udbytte af din uddannelse, og det vil også smitte af på dine medstuderende. Rigtig god fornøjelse.